Hej, i dag skal vi kigge på algebra. Ved algebra forstås normalt bogstavsregning og læren om matematiske operationer. Det kan godt virke meget overvældende, men nu vil vi kigge på algebra i den mest simple form. Vi vil gøre brug af et eksempel. Y er lige med 2x minus 1. Det kan se meget forvirrende ud, da mange ofte mener, at matematik kun burde indeholde tal. Når man bruger bogstaver, er det, fordi man ikke kender det givne tal. For eksempel, så ved vi i vores eksempel ikke, hvad y eller x er. Bogstaverne er der i stedet for det tal, vi ikke kender. Det kunne lige så godt hedde t er lige med 2u minus 1. Så bogstaverne symboliserer altså et tal, vi endnu ikke kender. Nu vil vi kigge på vores ligning igen. Y er lige med 2x minus 1. For at kunne udregne denne ligning, skal vi indsætte tal i stedet for x. På denne måde kan vi udregne, hvad y er. Før vi kan erstatte x med tal, skal vi vide, hvad 2x betyder. Når et tal står ved siden af et bogstav, betyder det, at der skal ganges. Det vil sige, 2x er lige med 2 gange x. Et andet eksempel kunne være, hvis der stod 3h, så vil det betyde 3 gange h. Hvis vi siger, at x er lige med 1, hvad er y så lige med? Jamen lad os lige prøve at plotte tallet ind. Så vil vi have y er lige med 2 gange 1 minus 1. Når man har en ligning, skal man altid huske, at man skal gange først. Derefter må man plusse og trække fra. Det vil sige, at vi ganger 2 med 1, og det giver y er lige med 2 minus 1. Så er det, at vi trækker fra, og det vil sige, at y er lige med 1. Nu prøver vi det igen, men denne gang er x lige med 8. Jamen vi plotter ind igen. Y er lige med 2 gange 8 minus 1. Vi husker, at man skal gange først, og det giver så 2 gange 8, det er jo 16, minus 1. Og hvad er 16 minus 1? Jamen det er 15. Her har vi vores svar. Man kan også sætte tal ind i stedet for y. Hvad er x lige med, hvis y for eksempel er lige med 2? Jamen så plotter vi ind, og 2 er lige med 2x minus 1. Nu skal vi isolere x, så alle tallene står på samme side af lighedstegnet, modsat x. På denne måde kan vi finde ud af, hvad x er lig med. Så er spørgsmålet, hvordan får man alle tallene på den modsatte side af x. Før vi går i gang, skal I huske, at når man laver noget på den ene side af lighedstegnet, skal det samme gøres på den anden side. Vi vil som sagt gerne isolere x. Så det vil sige, at vi skal have fjernet tallene 2 og minus 1. Hvis vi starter med at fjerne tallet minus 1. For at komme af med minus 1, skal vi plusse tallet med 1 på begge sider. Vi har 2 er lige med 2x minus 1. Så er det, at vi plusser med 1 på den her side, men det betyder også, at vi skal plusse med 1 på den anden side. Nu skal vi til at regne. 1 plus 2 er lige med 3. Så har vi 2x, og minus 1 plus 1 er lige med 0. Vi vil jo stadig gerne isolere x, så nu skal vi af med tallet 2. Vi ved jo, at der egentlig står 2 gange x. Og for at komme af med 2, betyder det, at vi skal dividere begge sider med 2. Fordi så har vi 2x divideret med 2, og så har vi
3 divideret med 2. Det vil sige, at vi ender med at få 3 over 2 er lig med x. Så har vi lige regnet ud, hvad x er lig med.